Her er DNA-strengen. Så kan vi se hernede, at der har vi to kendte nukleotider her. Så varmer vi op til 94 grader, så der sker en denaturering, som så gør, at DNA-strengen den drejer over på midten, og den deler sig. Og så her dernede fylder man så DNA'et til de 50-65 grader, som er en god temperatur for disse primer at komme ind og binde sig til de komplementære sekvenser, også kaldet de kendte nukleotider. Primerne kommer så her og binder sig til DNA'et og afkoder DNA-strengen og sætter de nukleotider på, så der bliver dannet database for. Og her så sætter vi gasen de to kæder sammen, så det bliver til et stort stykke, som også er en del af replikationen. Og de bliver så kopieret hele tiden, eller den ene streng bliver kopieret hele tiden, mens de gasen sætter de kopierede ting sammen. Klar. Jeg skal måske snakke lidt. Lige nu det der. Og så her, til sidst, så opvarmer man stykket, eller DNA-stykket her igen. Og så starter man forfra på processen, og det gentager man så 25-40 gange. Til sidst, når man har nok DNA til at kunne finde ud af, hvem personen er.